ikke det vært helt ærligt. Hvad det, man er? Helt ærligt, hvad det, man er? Bare det der på det op i sådan. Mina du, spita. Mina du, spita. Bakao! Bakao! Hele var helt ærlig, hva? Hva er det, hva da? Hva er det, hva er det, hva er det, spita. Back out!